God dag, velkommen til. Vi prøver at skabe vores egen forretning i Supermarket Simulator. Stadig med Early Access. Jeg må indrømme, at jeg har prøvet lige at teste det lidt, se hvordan det kører inden. Bare for lige at vide, hvad det er, man laver. For at se, det er ikke fordi, at jeg har prøvet det så meget indtil videre, men lige lidt har man da. Kun $50 til at købe for. Vi er der. Kan vi købe en af hver? Nej, kan vi slet ikke. Den skal vi ikke have. Den er dyr, den der. Så kører vi den. Og bum, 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 bum. Den der, så. Ja, det koster så lige noget shipping, og det skal vi så ikke have. Det bliver det, vi ikke skal have. Vi kan godt fjerne den her. Den er lidt længere tilbage, måske. Carry hold. Nå, ja. Der er lige nogle quests først, vi skal tage, tror jeg. Bare noget pasta på hylderne, der. Jeg fik så købt 2 pasta. Fedt. Så du kan købe brød, lidt pasta og lidt sukker. Så kører det altså bare. Så ved man, det bliver en omsætningsrekord den dag. Der sættes nogle priser her. Market price of 5. Og det er 23. Okay, det var lige overgangen. 20. Og 410. Så er vi vel åben, tænker jeg. Split den. Nej. Interact. Wait for the first customer. Okay. Noget lys så. Ja. Ja, tak. De skal have penge til hvad dog? First customer. Ja. Nu kører det. Ja. Det er også voldsomt at komme og købe $3,20 og så betale med 100. Det er så irriterende. Det ripper alle bøgepengene. Sådan. Skal vi fjerne det nu? Ja. Og så rotate det så der. Det er. Sådan. Her måske. Bare lige til at starte med. Ikke det? Okay, så meget plads som muligt. Mange var. Køb den. Nej. Pasta har vi. Olie har vi ikke. Så køber vi olie. Det bliver dyrt, du. Can throw her. Sådan, nu er der kun af bæksen. Ja, han har forstået det. Han kun lige næsten på, ikke? På det andet pjats. Sluk bilen. Tak. Det vil også skulle sætte en pris på. 4,5, det er 74. 4 kommer der. Sådan der. Ikke så stærkt her med kunderne lige nu. Det er også tidligt. Klokken kun halv 12. Det er klart. Hvad pasta? Nu kører det. Det er lige lidt grind her, indtil man kommer ordentligt i gang, tror jeg. Nu? Nej. Så kommer nu 2 kunder. Og ikke jeg kan nå det.
Der er pres på ekspeditionsbåndet, det er helt sikkert. Nu burde jeg have råd til den. Ja. En vare mere. Jeg tænker, at for man ikke kommer til out of stock, så skal varerne ligesom have 2 facingspladser. 6, 15. Eller er det for dyrt? Er det derfor? Jeg skal tjene noget på varerne, ikke? Vi tjener på den her. Ikke meget mere. Når vi brød. Og så det der og brød. 25. Ja. Må ikke vi kan tjene det i løbet af dagen. Så olie faktisk. Der går lige lidt. Det er ikke travlt de kunder her, det er helt sikkert. Det er også meget fedt, at når de kunderne kommer, så bang, så står der en pose her, så er den klar til at blive pakket lige med det samme. Så er der også noget med noget management. Det er noget licenser til nye produkter, og så skal man levele op herop. Alle regninger. Hvis jeg er nye kunder, kan jeg høre. Ja. Sektioner, det må være butikken. Og få noget hjælp. Nogle medarbejdere. Restocker, cashiers. Storage, det kan vi slet ikke nå endnu. Customize heller ikke. Det er jo stadig et spil, der er i beta-version /early access, så der er nogle ting, der er lukket ned. Indtil videre, som selvfølgelig bliver åbnet op. Så kan man tage et lån. Det skal vi ikke ud i. Ikke på nuværende tidspunkt i hvert fald. Så man kunne godt gøre det senere, ikke? Men long term, så skal man skal, det er så vildt, at man så skal betale 937 tilbage. Hvis man tager et short der, så koster det så ikke så meget, kan man sige. Man tjener det hjem hurtigt. Hun havde lige på beløbet, sådan. Hvis de har lige på beløbet, så må jeg trykke space med det samme. Nu trykker jeg space med det samme, uanset hvad. Så er det ved at blive mørkt. Dagen går på held. Så kan vi se, om vi kan få et par kunder her til sidst, eller om det bare er open new day. Ja. Nej, jeg presser ham også det sidste, det kunne man godt se. Vi har en pasta og en olie. Ja, det er klart. Mangler lige en kunde. Det var sjovt, det var det, der skulle til. Så kan vi købe det. Så har vi $8 tilbage. Nu er en fest, når profitten den først rammer ind der. Alt kunne være der. Kommer lige en af kunden til. River bare ned ad hylderne nu. Ja, rolig nu. Det løber så hurtigt jeg kan. Lige et spot her. Det er måske. Jeg kan se noget ordentligt. Lidt ude i hjørnet. Måske og lidt der. 4 var. 4 var. Sådan. Turn on the lights, ja. Sådan. At man har været foran tutorialen, så press enter to finish the day. Ja. Vi har tjent total profit minus. Det er jo fedt nok. Så ved man, det går rigtig godt. Ja, vi er klar. Daily bills, starting today. Make sure to pay the bills using the computer. Hvis man går over dag, så bliver de automatisk betalt. Det er jo også sådan i virkeligheden.
Betaler man ikke til tiden, så er der ingen straf. Det trækker bare. Det er klart. Ja. Vi åbner bare med det samme. Jeg tænker, vi skal bare i gang. Jeg har alle 6 produkter, har vi ikke? Og jeg mangler flower, faktisk. Må vi lige have. Jeg kan ikke kaste det her, fordi der er så god plads, så det kan man ikke. Nej, det skal lige op der, sådan. Ud til skraldespanden. Sådan. Hvad skal det koste? Det er 83. Sådan der. Ja, du er klar. 1 cereal. Det er for dyrt, eller hvad? 60. Nej, det er ikke for dyrt. Heller ikke for dyrt. 4,95 måske. Det er også et slagtilbud, det er det altså. Ikke for dyrt. Ikke for dyrt. Ja, hun er på storindkøb lige der. Hun er på storindkøb. Det er han også. Han river ned af hylderne. Det kan man tydeligt se. Bang bang. Så er der bare hjem og spise toast. Vi har morgenmad måske. Morgenmad, og så trykker jeg brød ind. Gør det. Og der går der. Nu bliver det vildt. Og så er mange på hylderne. Lige om lidt. Skal vi ved? Pling! Ja. Vi kan ikke vente. Satisfies customers. Det er helt sikkert. Purchase license using the computer. Ja, men der er jo noget med, at vi skal være level 3, men så får vi vand, ost, kaffe, æg, mælk og te. Peanut butter, og det er så level 6, level 9, ja. Ikke engang tænde lys. Så sparer man også på strøm. Det er smart nok. Det er sådan, man tjener penge. Ligesom butikker gjorde under store krise på elmarkedet, ikke? Så slukkede de halvdelen af butikken. Det var perfekt. Så kunne man ikke se en skid, når man gik og handlede. Det var lige som det skulle være. Der sagde man altid, at det var på grund af naturen, og at skulle passe på priserne og alt sådan noget. Så nu, hvor priserne er faldet, så er der fuld blus på dyret igen. Det betyder det ikke så meget. Up til Ching Chong videre. Jeg går stærkt med at handle her. Vi skal pasta. Pasta. Ja. Kreditkort. Up til det gik stærkt. Det går stærkt med at betjene kunder her. Ikke. Jeg vil godt nok være ked af det, hvis man køber sådan en sportsvogn, der lyder sådan der. Så vil jeg nok have fået mine penge tilbage. Valuta der. Er der noget andet, vi mangler? Nu er vi level 3 nu. Ja, det er vi faktisk. Kan vi ikke købe, så det er fedt nok. Så kan man tage et lån, faktisk. Kunne også grind lidt. Det er jo kun lige en dag, måske. Det drejer sig om. Klokken kun 4. 04 faktisk. Så. Jeg har penge tilbage. Jo. Yes. Det hurtigste med kort, det kan bare pling, så er de videre. Kan der stå en kaste? Ja. Også hvis man tager lånet, så kunne vi godt gøre det. Altså, der er lånet. Sådan. Videre.
Så skal vi... Det var slet ikke der. Så er det der. Der. Og så kommer vi nok til at skrue noget. Ja, ja, det er klart. En til. Dyk. Du skal have change 12. Purchase a fridge. Ja, det er klart. Det var lige det olie, du ikke kunne være. Jeg er glad for det. Og den kunne du ikke undvære. Nej. Det er så fint. Jeg skal have et fridge. Vi skal sige dobbelt lidt, ikke? Men det er også dyrt. Den skal vi have. Så skal vi nok have noget ost, noget bottle water, noget mælk, nogle æg. Det var bare en af hver. Jeg nok også have en shelf mere, skal jeg ikke det? Jo. Så. Yes. Ja, purchase a new section, det er klart. Og det har jeg jo selvfølgelig ikke gjort. Hold op med det der. Det var da irriterende. Ja, du siger lige stille. Yes, videre. Den står herovre måske. Lige til at starte med. Det er jo ikke sindssygt stor. Også nogle spotlys, ikke? Der er meget mørkt her. Man kan selvfølgelig lave sådan en corona-ting. Ja, så bliver det hyggeligt. Nu kan I se 5 på der pis. Det betyder heller ikke noget. Bare man tager varerne. Yes. Så skal der æg. Det skal nok lige i køleskabet, kunne man forestille sig. Ja, det burde de jo ikke. Det bør de ikke. Så er der altså til for alle pengene. Og hvad skal det koste? Det skal koste 5. Så fik hun købt noget til, du. Tjener vi også godt på. 2 hurtige kunder. Bing bing. Videre. Der er noget kaffe. Det kommer også hernede i bunden. Det skal også koste et eller andet. Og skal det koste 11? Ja. 11,1 du. Nej, ikke. Jo. 11 rent. Sådan. Det er en god pris. Så er der noget mælk. Og noget vand. Og noget ost. Og vi tager lige den her. Vi chopper dagen af. Det bliver her. Ikke få plads. Kan jeg få plads til den herovre? Det er ellers tæt. Kan jeg rykke den der lidt? Det er jo ikke helt. Jeg skal jo ikke derind jo. Kan der være plads? Måske. Det bliver noget snævert. Så skal jeg trække den lidt herned af måske. Så kan det måske godt være. Trække den derned. Så kan den godt være der. Men altså kan kunderne få fat i den der? Ja, det kan så gøre. Vi kører ost øverst. På de 2 øverste. Ja, der var en dieselhugger den der. Så kører vi æg. De har 2 tilbage, så vi skal nok lige have. Sådan der. Kører vand ned i bunden. Ja, så det er selvfølgelig. Det var vand, der skulle have haft 2 pladser. Nå. Der var også mælk, kan jeg forestille mig. Vi må lige køre lidt. Det er lidt uorganiseret indtil videre. Jeg vil lige stå herovre. På hylderne. Vi ret priserne, inden vi lukker dagen. Det er 3,5. Sådan der. Og det var sjovt nok den samme. Det er 4,10 det der. Og det er 2,49.
Mænd skal være okay. Det er også mig. Så hedder den 2,75. And we close the day. Det er perfekt jo. Total profit. Stort minus. Det er ligesom det skal være. Og så ændrer priserne det en gang imellem. Allerede nu kan jeg ikke huske, hvad det er for nogen. Så kan man heldigvis gå ind og se det her på produkterne, for så er der sådan en lille pil. Flagrer ned. Hvad den så går ned i. Så skal den hedde 305. Og kører vi kaffe, vand og æg. Så har jeg fået lov at købe den dyrt for at sælge den billigere. Det er jo sat med noget svineri. Det var noget svineri. Ja, ja. Ja, ja, ja. Vi lige så godt åbne butikken. Og det samme her, ikke? Måske. Den holder. Med vand afsted, det er godt, så tjener lidt tilbage igen. Det er fint. Det er fint, det er fint, det er fint. Se nu fik jeg købt en shelf, og skal ikke bruge den, så det er fedt nok. Kan man så box op og sell, måske? Får man 100 tilbage? Ej, hvor fedt. Det var spild af penge, det der. Og det er så irriterende, fordi men det kan vi så vente med indtil... Ja, kan vi vente med. Vi kan lige købe der. Og så noget sukker. Der. Og så ikke en big spender. Cheese skal vi også have en af. Dem har vi ikke haft. Der har vi kun vil have der. Lad lige være med det. Så kan vi godt rykke den her lidt. Står ordentligt. Sådan. Så se om vi kan betale lidt af på billsene. Sådan der. Ja. Det er en sjov lyd. Ja, så er der kun en bæk. Løbet bliver også hurtigt større. Tja. Fedt, hvis man kunne snyde dem lidt, hvordan går det? Lige kunne tage lidt ekstra. Det går nok ikke. Får man aldrig kunder igen jo. Jeg kører meget rundt af den dieselhugger der. Klak. Og nu i, nej. Burde der ikke være. Så er det altså lækkert der. Det er bare ost og så... Ej, nu er den igen. Det er bare ost og så hjem og hygge. Det er morgenmad. Det bliver altså bare en fed dag. Selvfølgelig. Ja. Der. Se, det passer sammen. Vel, morgenmad. Bum. Så skal der olie på hylderne. Går stærkt. Det er gode priser. Det er det altså. Det kan man se. Det kan man tydeligt se. Har jeg solgt noget vand i dag? Nej. Jeg har da sådan mælk i hvert fald. Det ved jeg da. Ja, hold da op. Det er forretning, der sprøjter ud. Vi kan faktisk godt finde... Ja, selvfølgelig. Og selvfølgelig har jeg solgt vand nu.
Taking money back is right big. Ja, for det står over på venstre skærm jo. Venstre side af skærmen i hvert fald. Så det vidste jeg da godt. Sådan der. Vi har pasta. Pasta. Ja, det skal vi. Vi har pasta der. Ja, ja. Hvad så ost her? Nå, det kan sagtens holde. Så her. Skål. Skål. Indtil videre. Nu bliver jeg ventet lige om lidt. Så kommer der busser. Så tager det fart. Ja, rolig. Den er lyset for dig. Sådan. Er du glad? Op til. Ikke bruge penge på spotlights lige nu, men det kommer på et tidspunkt. Jeg synes ikke, der er så meget lys sådan. Det er pænt nok. Det er også meget sjovt at se, at solen går ned, men det passer med tidspunktet, så det er meget godt. Det er meget godt lavet, synes jeg. Den følger med der, når man tænker på det early access spil. Så er der okay mange features i det. Yes. Så er det brød, olie og vand, så gør det. Og hvis der er et stykke mel. Ja. Nu kan vi ikke bestille hver vare, vel? Kan vi det? Jo. Ja. Når vi mangler... Ja. Lige kaffe. Også fordi det er billigt nu. Kan sige, priserne kan stige i morgen. Velkommen til Rodebutik. Kan vi deroppe bestille? Julius. Godt. Perfekt. Nej, hun skulle ikke lige på beløbet. Nej, tak du. Kan jeg glemme det? Hun skulle have bødpenge. Det er ikke en der, hun er ligeglad. Så jeg beholder bare drikpenge. Ja, tak skal de have. De går bare til omkostninger, så det er fint. Det kan være strøm med de 4 spotlights, og der skal være køleskabet. Det er klart. Det er klart. Man kunne godt finish day, men så får man ikke de her kunder med. Den går ikke. Vi bliver til den sidste gået. Ja. Det var right. Også for meget. Først de 3 cent der, det var virkelig lige at tjene dem. Den kan fyldes op sådan der. Og en dag der. Der er der en lille profit. Ikke voldsomt, men vi har stadigvæk købt ting, og der er velopfyldt, så det er jo fint. Ost og Cheerios, tror jeg der stod. Ja, det er klart, at jeg lige køber ting. Dyr pris, det er typisk. Ja, det var lige der pris, det skulle være. Og mælk, var det ikke det, vi sagde? Den er helt ned. Nej, det var faktisk mælk, tror jeg. Cheese. Og det er cheese, ja. Og så er den stød lidt igen. 4-5. Der er ikke noget vand. Så er det meget godt af vandet. Det er jo fint. Lige med at finde ud af, hvordan der er hvad tendensen er, om den ene, eller anden eller tredje, der skulle have dobbelt.
godt tænke mig 2 fridges, så en fuld med mejeriprodukter, og så en med vand, og så videre, så videre. Men det må vi se. Kan man købe en ny licens måske? Ja, der er regninger. Nej, først level 6, det er 2 levels. Og sådan nogle af dem, man kan springe over, er der ikke det? Der er nogen, der er bedre end andre, tænker jeg. Kan vi altså kigge på senere. Lad os få åbnet butikken, tjene nogle penge. Jeg kan også se, det vælter ind ad døren fra første sekund simpelthen. Der stormer de jo bare gigantbutikken her. Det kan man tydeligt. Nå, der kom en, og du skal bare hjem og have te. Kan du nu putte noget i teen? Ja, den skal så blandes med Cheerios. Det er jo også lækkert. Det ved alle jo. Jeg har bare lyst til at købe varer. Vi skal lige have den der. Jeg blev tør for noget. Sådan der. Jeg står klar, hvis du tager en omgang kaffe der, så flyver jeg hen og fylder den op. Det kan jeg garantere dig. Gør mig noget brød. Ja, jeg er klar. Upsi. Sådan der. Skal vi snart have ost herovre? Ja, det burde være snart. Det kan godt være lidt på forkant, og så købe vand, faktisk. Det har vi ikke noget af på lager. Stående her over hjørnet, som er godt det samme. Lige hente nogle varer. Vand. Det må være fedt at se. Samtidig med at man tager noget, så bliver der fyldt op, du. Det er sådan, det skal være. Klok, klok. Yes, videre. Tjek, tjek. Og så skal der brød på hylderne. Yes, så er der fyldt op. Næsten. Lidt ost. Ja. Okay, nej. Jeg er klar. Og render jeg og vi læser, og så en sølvmælk. Hvad koster det at betale lånet ud? Pay off early 700. Det bliver ikke lige nu. Så er jeg da bankerot. Jeg tror, at man kan godt give for mange penge tilbage, eller for lidt. Men man kan ikke, charge for lidt på dankort, eller på kort. Heller ikke for meget. Det er meget sjovt, at der ikke lige lavet den feature. Man kan heller ikke slå for mange varer ind, eller for lidt. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Det er meget sjovt. Det er ikke den, der kan fylde. Nej, det er klart. Kaffe skal vi ikke fylde noget af. Sådan der. Så. Nu er det også ved tid på, at vi tænder lyset. Ja. Nu bliver det vildt. Kan vi fylde op af lidt her? Nej. Meget bedre at stå heroppe og have lidt overblik over de massive mængder af varer her. Det her, det er jo, som man siger, uoverskueligt. Og jeg rækker over et meget lille køleskab. Ikke en Red Bull køleskab. Som de har forskellige steder i forretninger. Så er det jo ikke. Og vi skal have æg. Der.
Skal vi faktisk også have garanteret ned? Nej. Faktisk også mælk. Skulle jeg have set før, så har vi sparet $2. Transporten. Ja. Det gengæld synes jeg, det er usædvanligt. Usædvanligt billig transport. Jeg kun skal have $2 for at købe med varerne. Det skal jeg ikke blande mig i, så er ikke mig, der betaler. Man når ikke noget som helst, det her firma. Sådan der. Yes, så er der fyldt op af den. Har du stået kaffe? Nej. Er den for dyr? Ikke det er næsten. 4 måske. Lige sådan 0,5 cent ned. Og mærkeligt, at jeg ikke har solgt noget som helst. Jeg har solgt lidt i hvert fald. Det vand op? Ja. Det er også nok, der skal. Øj, nu rykker det. Går du og stjæler? Ikke noget vi har opdaget i hvert fald. Jeg skal beholde alle dine penge. Jo. Ding, ding, ding. Hun var hurtigt videre ind der. Hun skulle bare hjem og hygge. Der er ikke de æg ind der. Nej, det har hun ikke. Det var ost. Mange spot her. Kan man købe det? Ja. Godt. Jeg kan købe 2 nu, vil jeg ikke. Ikke den der. Nej, tak. Det kører, det kører. Vi står stille og roligt. Ja, selvfølgelig en vand skal det blive til. Sæt nu for, at det blev for voldsomt. Så må bare sådan omvandle en lyskøjle der. Det var også fedt nok. Ding. Det hjalp noget på lyset, det der. Det var bedre. Let's se sådan lidt igen. Ja, du kommer også. Yes, så skal vi lige vente med at se, om der kommer flere, inden vi finisher dagen. Jeg tror det ikke, men man kan jo altid håbe, at der lige valter 1700 kunder ind ad døren. Hvad blev det så til? Total profit 158. Det er okay. Ingen prisjusteringer i dag. Vi åbner butikken med det samme. Vi har travlt. Tjene penge. Bare tjene penge. Penge. Og igen, altså de vælter ikke ind ad døren. Det er meget. Det er virkelig træk vejret af dem her, der er her. I kunder i den by her. Det er stille og roligt oppe i formiddagen. Vi skal afsted på pasta, den for dyr. Med 318 måske. Kan være det, der gør det. Den olie, noget cereal. Der. Så skal jeg noget ost igen nu. Det er dyrt. Dyrt. Ja, slap af. Videre. Og dankort. Ny kasse. Hurtigt videre. Upti. Bing. Lidt oil on the shelf. Yep. Og hvad var det sidste? Det var te.
Det kan ikke være det hele, men det er fint nok. Så er vi lidt i reserve. Vil du smække op? Nej. Det er sjovt. Jeg glemmer, hvad jeg lige har fyldt op, og hvad jeg gjorde dagen før. Og selvfølgelig kan der ikke være noget, for jeg lige fyldt op. Næste bliver nok... Ja. Ja, jeg var der lige, da du blinkede, du. Bare rolig. Jeg har set dig. Jeg havde set dig. Ja, det var ikke så passe. Ja, der kan ikke lige være lige på samme. Så hurtigt går det heller ikke. En Nightglows butik. Oh. Uh. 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 Det var fedt nok. Vi jump om bag kassen. Jeg er klar. Op til. Hvor hurtigt gik det? Det tager længere tid for mig at finde varerne, der bliver ekspederet. Det siger bare, whoop, så er de videre. Og det er 499,85 og tæt på level 6. Skal vi betale regninger? Forfærdeligt. Hvordan har I det med at betale regninger? Ja, altså bare sådan. For mig, der er det sådan noget. Ja. Det var for meget. Det er også bare sjovt, at han ikke har byttet penge hernede, så de er rigtig sikre. Der er ikke nogen, der skal stjæle dem i hvert fald. Det er helt sikkert. Og når man kigger i kasko, så er der bare usædvanligt mange penge. Ja, vi er nu færdige, tak. Det er okay. Hun høvler til sig den der lille papirspose. Der kan bare være meget. Check out. Det var en okay kursstørrelse. Hvad siger vi så? 3. Der er masser af penge her. Bong. Ja. Vi burde jo kunne købe... Altså lige før jeg vil... Peanut butter. Jeg kan godt springe den her over. Måske... Var det her ikke pasta? Så der pasta på den her. Hvad er det her så? Det er der pasta. Det er bare en anden pasta. Ja, det var lige på beløbet. Perfekt. Det var ikke lige på beløbet. Ikke så perfekt. Jeps. Skal der fyldes mælk op nu? Ja, lidt kan der godt være. Kassen er ikke så. Desværre. Vand? Ja, tak. Men ikke nok. Se. Jeg har. Det var de to, der gjorde det. Hvad skal vi med? Vi skal nok have kaffe. Og brød. Ja, vi skal også betjene dig. Det er utroligt, at jeg kan glemme at tænde lyset. Så sparer man vel på strøm. Og brød. Og kaffe havde vi. Kan der være en omgang? Ja, det kan jeg godt. Ja, selvfølgelig. Ja. Man kan da sige, at kjolen passer til håret, det er helt sikkert. Det er jo også lækkert. Det kan vel også et eller andet. Så er det købt. Jeg ved godt, det ikke kunne være der, men lige jeg fyldt helt op. Og hun skal selvfølgelig overbetjenes nu. Det er som et lige nu. Hun skal bare hjem og virre noget brød. Så lige et par med ud, så du ikke falder. Jeg er klar. 30,72. Den går, nej. Penge på beløbet, det er endnu bedre. Og der kaffe. Det er lige før jeg skulle have så. Jeg er klar.
Jeg lige bestå at bestille en kaffe. Og fylde helt op. Den i hvert fald. Og så skal vi lige rød op her. Kunne det også kunne være, det kunne det også. Og flytte den, det er smart. Jeg er klar. Jeg er klar. Det er okay husstørrelse, de bliver stille og roligt større og større. Synes jeg. Nu skal vi også snart mælk. Nu går det stærkt. Hvad så? Der var en anden pizza-racer. Det var en Golf. Er det ikke det? Selvfølgelig uden markering, men det er klart. Det var jeg. Golf lookalike. Ja, det er klart. En fra Øbisk. Nu kan du komme op. Hvad var der? 39, 44. Ja. Find. Ikke? Altså. Det er ikke så godt. Nå, jeg tænker, jeg vil slutte her for nu. Og vende stærkt tilbage i næste episode. Hej, tak fordi I så med.